Vi tager lige en helt grundlæggende omgang Windows, bare lige for at få styr på de forskellige ting. Det første vi kigger på, det er startknappen hernede i hjørnet. Hvis du klikker på den, så får man en ny frem. Her der vil man kunne se de sidste programmer, man har haft åbne nede under den linje, der ligger her. Alt over det er det, der er fastgjort til menuen start. Hvis man selv ønsker at fastgøre noget til menuen start, så kan man gå herned, og så kan man bare for eksempel, hvis vi er Excel-liggende der, så kan man trække Excel op og sige, så er den der, så ligger den der. Og hvis jeg fortryder, så kan jeg bare se frigør fra menuen start, så er den væk igen. Hernede kan man søge efter de ting, man gerne vil finde. Hvis man for eksempel vil åbne Word, men ikke lige har den i startlinjen, som jeg har her, så skriver jeg bare Word. Så kommer en masse forslag til, og allerede også der ligger Word, som jeg kan åbne der. Jeg kan også, hvis jeg skal bruge stifinderen, så skriver jeg bare stifinder. Så er stifinderen der. Den klikker jeg på. Så åbner Windows. Her har jeg ikke brug for at finde noget, så der kan jeg bare slette det hele. Er der programmer, som jeg mangler her i den her liste, så klikker jeg bare på alle programmer. Så åbner sig et nyt vindue her, hvor der ligger forskellige programmer, og nogle af dem er lagt i mapper, for eksempel Office-pakken her. Så hvis jeg klikker på den, så åbner den, og jeg kan se alle de programmer, der ligger i Office-pakken. Ved siden af startknappen, jeg klikker lige på den igen. Ved siden af startknappen, der ligger der også nogle ikoner. Det er enten ikoner, man har åbnet selv, eller også er det ikoner, som man kan åbne i form af programmer eller andre funktioner. Her kan jeg se, at der er nogen, der er åbne. Hvis jeg holder musen henover, så kan jeg se, at der er 2 vinduer åbnet med en stifinder, og jeg har et Outlook-vindue åbent, og jeg har 4 vinduer med Internet Explorer. De er ikke synlige nu, fordi de er minimeret, og det kigger vi på senere. Over i højre side, her har jeg mulighed for at klikke den her åben, så kan jeg se nogle forskellige funktioner herinde. Det her for eksempel herinde, jeg går ind og fjerner, hvis jeg skal fjerne hardware på en sikker måde, så kan jeg klikke på fjern hardware sikkert, og så kan jeg fjerne den herinde. Herinde får jeg oplysninger om eventuelle sikkerhedsbrister, eller om jeg har brug for at opdatere noget osv. Her kan jeg se, at jeg har en meddelelse, at jeg skal konfigurere min sikkerhedskopiering. Det kigger jeg på senere. Den knap her er et spørgsmål om at få lov til at bruge internettet eller få et netværksadgang. Det kan både være ved kabel eller ved trådløs. Ved siden af igen har jeg volumen. Der kan jeg klikke her, så har jeg slået volumen fra, klik igen, så den på, og så kører jeg ellers volumen op og ned, alt efter hvad jeg har behov for. Klikker på den igen, slukker den. Lige til højre har vi tiden, nuværende tid og dato. Helt til højre, herude, den knap her, den viser skrivebordet. Nu har jeg selvfølgelig ikke behov for det, fordi jeg ikke har noget åbent og maksimeret. Men hvis jeg for eksempel går ind og siger, jeg maksimerer lige den her og et vindue her, så har jeg ikke mulighed for at se, hvad der ligger på skrivebordet. Hvis jeg så fører musen ned på den knap, der er i hjørnet nede, der, så får jeg skrivebordet at se. Hvis jeg klikker, så lukker den alle vinduer, det vil sige, at minimerer det. Hvis jeg klikker igen, så kommer det frem igen. Her vil jeg gerne have minimeret, så jeg kan se, hvad der er på skrivebordet. Så jeg klikker på den igen. Startknappen herover er en videreholdsstav, der lukker computeren. Hvis jeg bare klikker her, så lukker computeren, uden at spørge om yderligere. Hvis jeg klikker på bilen, så har jeg forskellige muligheder for at genstarte, logge af og skifte brug osv. Når jeg har været herinde og arbejdet lidt i Word og har brug for noget mere hjælp, og synes, at det er måske sjovere eller mere spændende at kigge for sig selv, end at sidde og høre på en video med sin lærer, så kan man gå ind i hjælp og support, der er her. Den klikker jeg på. Og heroppe, der kan jeg vælge den, der hedder grundlæggende funktioner i Windows, alle emner. Hvis jeg klikker på den, så har jeg alle mulige forskellige ting, jeg kan sidde og lære. Og der kan man gøre sig til en tjeneste og lige bruge 5-10 minutter hver dag på at gennemgå nogle af de ting, der er herude. Der er rigtig mange gode fif at hente, og der er også noget, der er visuelt, og i stedet for bare, at man skal sidde og læse det. Man kan altid finde hjælp i hjælp og support Windows. Og hvis man er i tvivl om, hvad man skal søge på, så kan man skrive heroppe, søg hjælp, om hvad det er, man gerne vil vide noget om, og så kan det være, at den kommer med nogle forslag. Jeg lukker det her vindue igen. Det sidste, jeg vil vise, det er proceslinjen hernede. Hvis jeg har brug for at gøre den mindre, eller få
få den fjernet helt, så den ikke ligger og generer hernede, så kan jeg vælge at højreklikke på den, så får jeg en menu frem her. Generelt er du i tvivl, så højreklik. Her er der et flueben ud for lås proceslinjen. Hvis jeg fjerner det, så har jeg mulighed for at redigere i funktionaliteten af den her proceslinje. Så hvis jeg prøver at klikke igen, højreklikke vil jeg mærke, så prøver jeg at klikke på egenskaber. Herinde, der kan jeg sige skjul proceslinjen automatisk. Det sætter jeg flueben i og siger OK. Så forsvinder min proceslinje, og er ikke i vejen som sådan. Jeg kan bare føre musen ned i bunden af skærmen, så kommer den frem igen, og så har jeg de samme muligheder. Hvis jeg fortryder det her, så kan jeg altid sige højreklik, egenskaber, fjern fluebenet, og så kan jeg sige lås proceslinjen, hvis jeg ikke skal gøre yderligere, og gå. Så er min proceslinje fremme igen. Jeg kan godt lide at have den skjult. Når jeg bare ved, at den er der, så er det altid muligt at få kontakt med den, hvis jeg skal sige sådan. Så jeg vælger at skjule den. Hvis man ønsker at have programmer nede i sin proceslinje, som er lettere tilgængeligt, hvis man ikke har genvejene ligge herude på det skrivebord, så kan jeg altså tage den her, tage fat i den, klikke og holde musknappen inde, og så kan jeg simpelthen trække den ned i proceslinjen og slippe musknappen, så ligger den hernede som en fast del af proceslinjen. Skulle jeg fortryde, så kan jeg højreklikke på den og sige frigør programmet fra proceslinjen. Så er den væk igen. Det var lidt om Windows grundlæggende funktionalitet. Prøv at gå ind i hjælp og support og se om du kan finde hjælp til de ting, som du måtte have brug for at vide noget om.